Overfor. Kan du se dem? Hvorfor noget? Det er herrolle. Herrolle, hvad er det for noget? Det er dem med de blå kapper og det. Nå! Sådan noget, jeg skal gøre i bakken. Må jeg sige hej? Hold da op, hvor det kan samle folk så. Hej mor! Hej. Jeg sagde, hold kæft, for det kan samle folk så op nu. Ja. Det ser ud til, at de skal hen over på den garde. Jamen det tror jeg også, de skal. Øj, nu kommer jeg. Nå, en anden. Det var da godt, jeg lige filmede. Jamen, hvad er de rødgarde for noget? Hvad er de sorte? Hvad fanden er forskel? Det er forskellige byer. Så steg folk i vej. Juhu! Nå, et fra Irland, og et fra England. Ja, nu bliver folk på det længe. Og det er nord. Ja, det er da spændende. Det er skam, jeg kan filme det forfra. Han har i hvert fald optaget sin kiks der. Den blev sat faktisk ned i sådan en ting i stivspoil jo. Det er noget helt specielt. Det er godt så. Han kender jeg da ikke. Kender jeg hende? Jeg kan ikke klappe. Jeg vil gerne. Klap. Nå. Hvor er det stille, de bliver snakker. Det er helt vildt. Dem tror du godt, at det er. Ja. Jeg kan godt lide, at de har sat de lys om. Ja, dem får jeg slet ikke med. Hvem kommer nu? Det er Sønderborggarden. De er så flotte. Ja. Jeg ved ikke lige, hvem de andre er. De er så flotte ved Sønderborggarden. Synes du grædt med? 3 kroner skal vi gifte. Jamen, jeg har fået 200 kroner med for platte. Er det det? Mm. Han prøver på at stjæle mine penge, tror jeg. Hvad? Jeg tror, han prøver på at stjæle mine penge. Kan det godt være. Så giver det igen. Og i Pigge, de har sådan nogle flot stavlåg. Ui, det står over tysk, så du skulle ikke så se, at den er så tyk. Skift blæ i børneland. Yay! Jubi! Jeg tænkte det hele. Den fik jeg næsten ikke med. Jeg kan ikke få noget med fedt i flytten. Nej, det er pisse i til, mand.
det er ikke olie, jo. Så kommer det næste op. Vi blander dem sådan. Du er lidt urolig. Ja. Nå, han føler spændt med dig. Skal man kunne noget fremsiges det? Ja. Han er godt nok utålmodig, den hest derhenne. Ja, det kan jeg godt se. Jeg prøver på at filme ham og prøver at give kiks. Nogle af kiks på samme tid. Ej, hvor er de altså flot. Hvor ser de alligevel lidt opdraget. Kiksen lige før. Mor. Hvad? Så blev han sur, så fordi han ville ikke have sin kiks, så tog jeg sut i munden på ham, så skulle han have kiksen alligevel. Jeg sagde, de første bøtte op og ringe, så de startede. Ja. Jeg kan ikke se, for det er en flager for galt. Sådan var et eller andet. Jeg synes, det er så flot, når de sorte, de har de der hvide i deres mang. Ja, kom de næste. Hvis det er du farligt. Nu er han slet ikke interesseret. Kom det næste. Kom det langt tilbage. Nu lader være med at gå ind foran mig. Der står Svendstrup, Gudrup og Mainz. Ringriderforening. Han er monsterstor. Det er når folk, de går i vej. Nej, jeg kigger fandme ikke. Jeg kan sagtens få dem, når de kommer bagefter. Men jeg behøver sikkert at filme alle ringriderne. Jeg gør ikke. Hvad? Jeg behøver sikkert filme alle ringriderne. Nå, de spiller på tværflot, mor.
nemlig, fordi jeg kan godt finde ud af det. Det er den eneste instrument, jeg kan finde ud af. Hun sagde, at hun havde en irsk fan. Det må vi da lide, jo. Det må. Ja. Det var da 10. klasse. Jeg synes ikke, når der er andre instrumenter med, men det kan bare ikke spille alene. Det er bare en lille mulighed. Hvorfor har jeg ikke bare stillet mig her, mor? Hvorfor har jeg ikke bare stillet mig her? Det skal han. Og de er jo smarte, mor. De har små stik. Det er så smart, ja. De tager jo små stik. Ja, prøv at se. Det er fordi, de skal, ja. Jeg kan ikke lide at gøre tappen lige nu. Så blev han stille igen. Ja. Nej, det er sådan. Ja. Det er skødt. Ingen karusellerne er i gang, når jeg filmer. Hej mor. Ja. Jeg vil bare ikke være rundt med cyklen.
Behøver sikkert også vende dernede. Der var lidt derhen af. Der er ikke helt styr. Jeg kan ikke zoome, mens jeg filmer. Hvorfor kan jeg ikke det? Nå, det var fik hun igen igen. Hun er dygtig. Han tager næsten væk. Ja, han gør nemlig.